Mester Swing King. Det ser godt ud, det der, Mille. Den går godt til dig, den der sele. Nej, jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke gjort noget. Så godt. Kan vi få sparket? Sådan der. Hej då. Det er sjovt, ikke? Ja, det er noget rigtig lort, ikke? Det er totalt lort. Du må gemme sig. Jeg skal nok sætte 4. Og du skal holde på den øverste, ikke? Skal du ikke? Nej, hvad er det? Hvor er det? Lakrids. Nå, farvel. Godt, baby. Skide godt. Nej. Fuck. Jeg skal lige op med den. God rev i den sele. 200 meter. Ja. Jeg tror også, at vi vil rimelig godt fart på. Det er fandme genialt. Niklas, hvad gjorde du med karabinerne? Sgu dygtig. Så er vi oppe i 18 meters højde. Det er også pænt meget. Fandme i orden, det der. Det er godt, Balthasar. Jeg synes ikke, det er sjovt at kravle lidt med. Det skal du være af. Det skal du være af. Og det er sgu sødt. Det er sødt, de hjælper hinanden. Ja, det er meget godt. Sådan. Skide godt. Ej, mand. Stærk, Niklas. Så er der skateboard der, ikke? Ja. Og så er der en netmaske. Men okay, den næste er måske da ikke god. Det er sådan en revsti, der er blank. Ej, den ser også så ulækker ud. Det er Den havde vi aldrig klaret. Nej, men det havde vi ikke. Nej. Sådan, Mark. Stille og roligt. Flot. Sådan. Hvor er du god. Er du okay, Mark? Lad være med at finde. Bane. Ja. Jamen, de gør så ondt. De gør så ondt. Der er 2 trætte drenge, hva'? Vi skulle aldrig have spist. Nej, man skulle have været Vi skulle faktisk have spist inden. Min løg.